Vi har stillet os ved en bakke med en lille smule hældning på. Det vil sige, at det går en lille smule ned, når vi skal løbe der. Hvis man kigger, bakken starter deroppe. Vi har et lille spor, et trail, som det hedder på dansk. Det falder jævnt ned ad bakke, og det svinger en lille smule. Når man løber ned ad bakken med den her hældning, så skal man prøve at udnytte tyngdekraften. Det vil sige, at man skal rette kroppen ud og læne sig en lille smule forover, så kroppen den udnytter lige nøjagtigt tyngdekraften, trækker en nedad. På den måde kan man løbe ned ad en bakke som den her, uden at bremse, og dermed skåner man benene lidt. Ja. Når man løber nedad, for at få den rigtige hældning fremover i kroppen, så skal man tænke på at lande på forfoden. Rent fysisk kan det godt være, at man lander midt på foden eller på hælen. Men hvis man inde i hovedet tænker, at jeg skal lande på forfoden, så kommer man lige 5 cm længere frem og udnytter tyngdekraften lidt bedre. Armene, normalt vil man gerne have armene køre inden langs siden og fremadrettet. Når man løber nedad i høj fart, må man gerne bruge armene til at balancere med. Fokus skal igen være på at undgå at bremse bevægelsen på vej nedad. Når man løber på små stier fladt og lige ud og nedad, så skal man have fokus på, hvor man skal være om 3 sekunder, og ikke hvor det næste skridt skal være. Fokus skal hele tiden være 5 meter foran kroppen, så skal fødderne nok sætte sig de rigtige steder. Så øv dig i, kig frem og find en god linje, hvor du bevæger dig lige frem hele tiden. Ikke noget med at zigzagge. Og hold fokus 5 meter fremme, så skal fødder og ben nok styre dig derhen. Når man er kommet i bunden af bakken, så er det bedste man gør, det er at vende om og løbe op igen. Så kan man også øve sig i at løbe opad. Et godt tip, når man er ude på sin træningstur, det er at forsøge at løbe opad uden at bruge unødig energi. Det gælder om at holde fokus på korte skridt med høj frekvens, og man kan bruge armene, som om at man trækker i et torv i begge sider, og forestiller sig i hovedet, at hver hånd har fat i et reb, man trækker sig opad. Man holder fokus på korte skridt og lander på forfoden hele vejen op, og så får fornemmelsen af, at man ikke bruger specielt meget energi på at komme op i bakken. Når man løber op ad bakke, stejlt op ad bakke, og man forsøger at lave de korte skridt. En af de gode ting ved det er, jo kortere kontakttid man har med jorden, jo mindre betyder det, at man har rigtig godt greb i jorden. Hvis man lander på helt flad fod og har foden på jorden i lang tid, skal man også være sikker på, at den bliver stående på jorden i lang tid, så den ikke glider bagud. Med de korte skridt har man kort kontakttid og hurtigt videre i næste skridt. Så selvom den ene fod er ved at glide, så tager den anden over med det samme. Generelt, når man løber, både man løber ned ad bakke og op ad bakke, er det vigtigt at tænke på at rette ud i kroppen. Jo mere sammenbøjet man er, jo mere besværligt bliver det at udføre den korrekte løbebevægelse og få ild nok rundt i kroppen. Så tænk på at rette ud i kroppen. Inde i hovedet skal du forestille dig, at du skyder hoften fremad. Og på den måde får du rettet kroppen ud, og så kan du have fokus på at lave små korte skridt, som flytter dig op ad bakken hurtigt.